Min smartphone den gik i stykker for 3,5 år siden, og så var jeg bare nødt til at prøve at finde et alternativ. Det kan holde til sygt meget. Det er nok jer, der måske føler mest tvivl, som vil kunne få mest ud af det. Alle kan ud over bare være telefonen. Har I set, at telefonerne er blevet gjort klar? Ja. Jeg tror, at det er rigtigt.